Don Juan handler om den store forfører. Han er en slags billede af en ganske bestemt form for tankegang, man kan have som ung mand, og måske også som ung kvinde, at det gælder om at erobre verden, koste hvad det vil. Jeg tror, han er meget kompromisløs i sin søgen efter sit mål, nemlig at konsumere liv. Og der tror jeg, at vi alle sammen kan være meget enige om, at noget af det her smukkeste, vi oplever nogensinde, det er, når vi er forelskede. Og det vil han bare have hele tiden. På en måde er han en stor livsnyder, Don Juan. Og generelt, som selvfølgelig ham, opfatter også lidt jaloux og misundelig. Altså, man kan jo ikke fornægte ham, at der er noget meget smukt i, at alle kvinder får opmærksomhed, hvis han synes, de er skønne. Og han ikke skulle undlade at give nogen opmærksomhed, fordi han havde besluttet sig for at kaste sin kærlighed til et andet menneske. Som han siger, elskovens lyst beror på den evige forandring. Og derved bliver han en meget moderne type. Fordi vi jo også hele tiden synes i dag, at vi har ret til at prøve alt, og vi har mulighed for at presse tilværelsen for alle dens safter. Og det er umiddelbart bare tilladt alt muligt, der skaffer os nydelse. Og det et stykke af vejen, synes jeg, det skal man forstå og følge Don Juan i. Men man skal altså også forstå, at den går bare ikke. Jeg tror, at man på et tidspunkt bliver ensom i det. Jamen, det er jo fup. Og alt i alt handler historien vel om, at det kan ikke lade sig gøre at leve, som Don Juan lever. Det har for store omkostninger. Man dør jo af det. Det gør han jo også. Den er jo ikke holdbar. Men den er fantastisk. Den er større end livet. Det er på en måde, at det var vælge livet så meget til, at man dør af det.